Nu har jeg altså to. Den ene. Det herinde, nu kigger jeg på detaljer. Hvis man skal have en detalje ind, eller noget andet, det kunne jo godt være, at man siger, sådan en som den der, så kan jeg kopiere den ind til Ctrl-C, og op herind, og så siger jeg, at jeg skal tegne en detalje her. Nu går jeg ind i det her snit, go to view, og så siger jeg, at jeg skal tegne det herinde, så siger jeg Ctrl-V, og så kan jeg placere det her. Og så kan jeg rotere det her. Det er også muligt, at jeg kan faktisk bruge den der. Sådan der. Og så vil man kunne tage fat her, og så og trække ned. Der skal være en tagrende, det har jeg ikke tegnet på her. Så kan man tage fat i den der, og så kan man trække. Så kan man se, der er noget, der ikke helt kommer til at passe her. Med hensyn til taget. Så. Det kan godt være, de her sten ikke. Jeg ved ikke, man kan formentlig sætte nogle edit type, ændre på denne her afstand, I kan se her. Sådan så jeg kan lige kan få plads til noget mere. Der må jeg ind og se, hvad kan man i grunden gøre. Hvad er der af tagsten og muligheder til det? Hvis jeg skriver 350. Så kan I se, så begynder der at ske noget her. Og så kan man tage arbejde med den anden side, der spejler man derovre. Og skal man have noget af det her over, jamen så kan man også tage fat i denne her, Ctrl-C. Man kan tage flere ind, det vil sige den der, og hvis man holder Ctrl-tasten nede, ellers kunne ramme. Det kan jeg ikke kan. Og i hvert fald svært ved det, Ctrl-C. Ctrl-V. Og det er ikke det meget stejl hældning, jeg har her, det er 45 grader. Så står der taghældning, det er 18. Oh. Og så kan man arbejde med at finde ud af, hvordan det skal monteres. Og så kan man, altså det er kun to detaljer, man kan sige. Noget af det, som I arbejder på, det er jo det her med at lave et 20-dels-snit. Og i 20-dels-snit, der ser man faktisk mange flere detaljer. Der får man en idé om, hvad det er. Det man ikke, hvis jeg bare havde tegnet et knudepunkt, så tænker I ikke på, hvor mange tagsten skal der i grunden, og hvor mange skal der ligge, og hvad er afstanden mellem lægterne, og hvordan går det op i taget. Og alle de her ting, som man faktisk løser, når man går ind og tegner hele vejen igennem. Det samme er jo også det her med skiftegangen derinde. Jamen, hvad er skiftegangen? Når jeg nu skal tegne skiftegangen, den starter måske et sted, hvor man siger, der starter mit murværk og går op. Og på den måde kan man også gå ind her og hente, sige Ctrl-C. Den ligger faktisk, så vidt jeg ved, inde i Revit, men nu viser jeg det, hvordan man kan sige Ctrl-V. Og det var så forkert, ikke? Jeg laver det nede i kælderen. Der skal jeg nok ikke mursten derned. Så har man den her, den trækker man i. Det ser ud som, det passer meget fint. Herop, i hvert fald tæt på, ikke? Så kan man trykke på den her, så kan man se, hvor mange skifter er der. Der er 60. Og højden er 4.000. Passer det? Der går 3 skifter på 200. Det passer. Så den er sådan set god nok. Man kan top joint, så laver den den. Så der er forskellige indstillinger, man kan lave, hvor man kan fjerne. Det kunne også være, at man skulle bruge nogle sten bag et vindue, de er jo ikke skraveret. Det vil sige, at man kan gå ind og fjerne, nu den her er ikke 20. delsnit, men det kunne det jo hurtigt blive. Jamen så kan man gå ind og fjerne noget mønster også. Fordi hvis det ligger bag ved en dør, hvor man kigger, så kigger man jo ind på kanten af det, så skal det jo ikke skraveres. Det skal lige være opmærksom på, når der er en dør, så ser det jo forskelligt ud. Der hvor man snitter i stenen, der skal det skraveres, men der hvor man kigger ved døren, hvor der er et dørhul, der kigger man ind på kanten, der skal det ikke skraveres. Der er nogle gange, der laver man rulleskift, så man gør det. Det kan man meget vel være. Du kan også lave en gesims. Der er forskellige ting og sager. Nu laver det her, vi kommer tilbage til trapper også, men nu er det, fordi jeg lige spurgte om denne her del af det.
Hvis man går ind og kigger i 3D, så kan I se, at det, jeg har vist her, det er netop, hvor vi har en gesims, og der kan man hugge også, fordi der ligger, det er lagt, simpelthen lagt ind i den væg. Det er en del af væggen, så hvis jeg tegner den her væg, så får jeg den væg med den her gesims. Er der så forskel på den væg her og den væg der? Ja, det er der. Den her væg, det er uden gesims. Og denne her er med gesims. Og det vil man meget hurtigt kunne se, hvis man gik ind og siger, at den væg her, hvis jeg nu tager den væg der og klikker på den væg der, så tegner den simpelthen gesimsen. Ikke? Så derfor kan man sige, at hvis man gerne vil have det udtryk, hvor det går rundt, så bliver jeg jo nødt til at, i hvert fald hvis jeg gerne vil have det til at hænge på væggen på denne her måde, som en del af 3D. Og det vil sige, når jeg snitter i det også, så vil jeg også kunne se, at det ser rigtig nok ud. Så det er det har lidt, og her der kan I se væggen. Man kan simpelthen tage fat i den der hugten derinde, og så kan man arbejde videre med det. Så en væg, ja, den kan man også overflytte og bruge til det. Der er også forskellige kælder, ydervægge hernede. De kælder ydervægge har jeg lånt, hugget, skråstreg, af Azure. De har sådan også nogle containerfiler. Det jeg fandt ud af, det var, at de var fyldt alt for meget. Og det var ikke lavet rigtigt. Så jeg var inde og kigge i de her, og så, jeg tror ikke, jeg rettede dem alle sammen, for det gad jeg simpelthen ikke, men var inde, og der var nogle ting, der ikke gav mening, som var lavet der flere gange, og så videre, så videre. Så der er nogle forskellige andre ting. Her der kan I se vinduer med, altså der er med rulleskifter, nu er det nævnt med rulleskifter, her er det som solbænk. Der er både denne her og den der, og jeg mener jo, det skal bør, hvad solbænken bør være en del af vinduet, og ikke en selvstændig del, som man ofte ser at tegne og bruger masser af tid på inde i Revit. Her, der kan jeg jo bare tegne et nyt vindue, eller det her, create similar, og så kan jeg placere det herovre, og så er solbænken med. Det vil sige, hvis jeg også skulle prissætte det her i Sigma, jeg ved ikke, hvor meget I har hørt om den del af det, så vil man også kunne prissætte denne her inde i Sigma med, at det er en solbænk, og at denne her solbænk i øvrigt er en del af murens entreprise. Det kan sagtens lægges ind i Sigma, også i den del af udførelsen af det. Og så er resten måske en tømmerentreprise, hvor de monterer vinduerne og sådan noget. Så det stadigvæk bliver fordelt arbejdsmæssigt og prismæssigt i Sigma, som den rigtige del af det. Så det er ret væsentligt, man kan sige, at man tænker nogle af de ting igennem der. Vi kigger lige på, hvis der ikke er flere, selvfølgelig hvis I spørger bare, hvis der er et eller andet, hvor I lige sidder, det kunne I godt lige bruge nu og her, for jeg ved, at nogle af jer er noget længere, og nogle af jer ikke så langt. Men vi går lige til trapperne herinde, og stairs railings, den kan man klikke på her. Så vil man se nogle af de her trapper, der er herinde. Der er forskellige former for trapper, og der er ligeløbstrapper og ikke så mange kvartsvingstrapper. Der er den kvartsvingstrappe her, som jeg har lavet ud fra den her trappeskabelon herinde. Og hvis man kopierer denne her, copy, så vil jeg kunne tegne efter denne her trappeskabelon herinde. Jeg vil så også lade være, der er de muligheder herinde. Hvis man kigger på det her, så kan man se her, der står level, det her, hvor den ligger på. Og så står der etagehøjde et eller andet sted. Story, den er der. Og den er sat til 3 meter. Og så hvis man skulle tegne efter denne her trappe, så her der er jo starter, svinget jo ret tidligt. Når man siger nedefra, så går det hurtigt rundt. Så det fylder ikke så meget. Hvis I har en hoveddør, så kan man sige, til venstre kan det være, trappen ligger. Det ser man jo ofte mange gange. Og så kan man sige, så er der måske et trin der, og så kører det rundt, og så kører det op her. Og det er det, man bestemmer her. Der kan man gå ind og sige, hvor mange number of steps before swing. Den kan man sætte op. Og hvis jeg gør det, så kan I se, så ændrer den sig her. Så hvis jeg ændrer på den del af det, så ændrer den sig også her. Så er der radius inside. Den står til 200, hvis man sætter den til 400. Så ser I, så ændrer trappen så også. Nu går den så ind, den er tegnet, så den går direkte ind og følger væggen. Jeg har ikke lavet den, men den kunne sådan set godt være rundt her. Det er der ingen, der siger, den ikke skal være. Hvis jeg så skal tegne den trappe her,